Jeg har valgt den her uddannelse, fordi at det giver mig en mulighed for at have et kreativt outlet, som jeg ikke vil have på især ikke en boglig uddannelse. Jeg har valgt uddannelsen, fordi den giver mening for mig. Fordi det føles rigtigt, når jeg sidder og laver smykker med mine hænder. Og det gør mig glad. Her på stedet, der uddanner vi guldsmed. Og de begynder med 20 ugers grundforløb, og så kommer de ud i praktik. Og efter 4 år, så afslutter de deres uddannelse med en svendeprøve. En typisk dag ser ud som, at vi møder i skole og får stillet en opgave. For eksempel den messingkugle, vi sidder og skal arbejde på lige nu. Så skal vi regne målene ud på den, og hvor store delene skal være, hvordan de skal sættes sammen og sådan nogle slags ting. Typisk så er der ikke så meget forberedelsestid, før vi møder i skole. Det er ret svært at tage sit værksted med hjem, så umiddelbart så skal man jo bruge sin tid og sin energi på ligesom at gennemgå de projekter, man er gang i. Hvis man gerne vil søge ind hos os, så skal man lave en motiveret ansøgning, det vil sige en skriftlig ansøgning. Og vi har nok mellem 80 og 100 ansøgere per halvår, og vi må tage 10 ind. For at blive optaget har jeg skrevet en lang motiveret ansøgning med billeder af ting, jeg har lavet, som mine øreringe og andre smykker, og mit CV og hvad for nogle steder, jeg har gået på kurser. Hvis man gerne vil begynde på grundforløbet her på Guldsmedskolen, så er det allervigtigste, at man har et håndelag, at man har sans for finmotorisk arbejde, og selvfølgelig en kæmpe interesse og motivation for faget. Jeg vil gerne lave smykker, primært fordi at jeg synes, at smykker og kunst og mode er en måde at have en tilgang til sig selv på, og hvordan jeg viser mig i verden. Min fremtidsdrøm inden for at være guldsmed er, at jeg skal have værksteder flere forskellige steder rundt om i verden. Så vil jeg gerne lave en klassiker, der kommer til at leve længere tid, end jeg gør.